Can we watch that and not miss? Oh. Yeah. Sådan er det jo. Dem der kommer først. Lort. Kender du ham? Nej. Skal du? Nej, det her, det kan de jo ikke. Ja, så kan de. Det er jo det, der er mere. Er det citronvand? Lige før krigen, de nåede de før ikke, så protesterede tyskerne ude på lageret. Så var der så nogle danskere, der havde lavet opbakning om, men tabt papirer imellem to faktisk. Ja, på Nimbo. Thank you.
det går. Nej. Fanden, har han tabt forlygten? Har du tabt forlygten? Ja, det er det her også. Nå, så er det ærgerligt. Hvem ser det egentlig? Ja, det er jo ikke. Det er sjovt at lave.